Jeg vil være nummer 1. Jeg vil være en stjerne. Jeg vil være populær. Jeg vil være den bedste. Jeg vil være en succes. Nej! Nemo! Nemo! Ja, det er så mig, Kasper Jensen. Og det er her, hvor jeg får min uddannelse. Men virker ikke som om, at de andre kan lide mig. Au, det gjorde ondt. De fleste nok kalder mig en pumper John. Sikkert fordi jeg bruger al min fritid hernede. Ja, og damerne, der er bestemt en, jeg har kigget på igennem hele mit liv. Og ja, det er hende. Camilla, skolens flotteste pige. Men jeg tror ikke, hun føler det samme for mig. Det er min eneste ven. Sådan her på det sidste, jeg har sådan gået og tænkt på, at man godt skulle gå ind der. Camilla, ved du hvem det er? Camilla? Hvem kender ikke hende? Altså, hende der er den mega lækre. Præcis. Så det har bare vendt mig til MTV Succes. Fordi så skal jeg blive om til damernes mand. Og så kan jeg godt score ind. Okay, så Y er lige med AX plus B, og A er lige med delta Y, det er jo delta X, og Y. Og det er som min træner, Alex. Fuck det her. Nu skal du blive en succes. Det kommer til at gøre blod, sved og tårer. Men jeg har en plan for dig. Er du med mig? Ja. Okay. Hvor sej tror du selv, du er på en skala fra 1 til 10? 11. Forkert. Jeg er din leder, og du er min lille slave. Det. Okay. Du er en hund, og jeg er din snor. Okay. Husk nu, du skal ud på en stor rejse, og alle store rejser begynder med et skridt. Det er godt nok den mærkeligste ting, jeg nogensinde har hørt. Jeg synes egentlig selv, jeg gav et udmærket førstehåndsindtryk. Jeg tror, han synes, jeg var nok rimelig sej, tror jeg egentlig. Nok, han synes. Den her dreng, han er håbløs. Jeg vil ikke lyve for jer. Han er virkelig håbløs. Hvor lang tid er det, jeg har til at gøre ham til en succes? 2 uger? Jeg skal bruge 2 år, før det vil begynde at ligne noget. Og så vil jeg ikke engang kunne komme i bukserne på min mor. Hun er ellers ret billig. Jeg elsker dig, mor. Nå, lad os komme i gang. Ja. Gå ind igen. Blod, sved og tårer. Husk det. Blod, sved og tårer. Så du vil gerne være en succes? En damernes mand? Så bliver jeg nødt til at fortælle dig en ting. Det bliver bare ikke let. Jeg har set drenge, der var 10 gange mere mænd, end du var. Så bliver nødt til at give graderne op til sidst. Så her, inden vi går i gang, bare for at riste det hele op, så har jeg bare et spørgsmål til dig. Bare et enkelt. Er det her virkelig, hvad du vil? Ja, det er min drøm. Nå, lille mand. Vejen til succes, den er her. Din helt egen checkliste. Okay, Kasper. Nu skal vi bygge lidt selvtillid på dine tynde skuldre. Er du klar? Øvelsen går ud på, at du skal råbe så højt du kan ind i spejlet. Det kan også. Jeg er lækker. Det kan godt gøre bedre. Du skal mene det. Kom. Kig selv i spejlet. Jeg ser rigtig godt ud. Du skal mene det. Kom nu. Helt tæt på. Kig dig selv i øjnene. Giv den alt, hvad du har. Jeg er jordens flotteste fyr. Du giver den bare alt, hvad du har. Jeg kan ikke mere. Det er for hårdt. Det må være en joke, det der. Jeg kan ikke mere. Du må tage med den attitude. Det er ikke godt nok. Jeg er træt. Løft den her. Du ligner virkelig en idiot nu. Kom nu! Læg alle kræfterne i! Vil du være damernes mand eller hvad? Ja, men det er for hårdt.
En dårlig undskyldning. Du har ikke, hvad det kræver. Jeg kan ikke mere. Jeg er for træt. Jeg skal hjem. Jeg gider Ja, ikke du mere. lyder mig. Jeg bruger så meget tid på Jeg kan ikke dig. mere. Vil du ikke være damernes mand? Jeg kan ikke. Jeg er for træt. Jeg skal hjem nu. Jeg gider ikke mere. Hvad sker der? Det var jo i hjernet lidt hårdt, det der træning der. Altså, alt for hårdt. Han forstår mig virkelig ikke, altså. Alex har bedt mig om at score 3 pigers numre. Jeg er ikke lov til at få jeres numre. Det er sådan, jeg er med sådan... Nej, du må ikke. Hot. Men du må ikke få det nummer. Så vi ikke lave sådan en lektie date. Jeg tænker, at jeg skal få et nummer, kan jeg skrive til dig senere. Det var virkelig mit bedste, altså. Det er ikke min skyld. Jeg tror, der var noget galt med pigerne eller sådan noget. Men jeg prøvede alt, altså... Ja, okay, ja. Det skal jeg nok, ja. Vi ses i morgen. Ooh, darling, who needs love? Who needs a heaven up above? Who needs the clouds in the sky? Not I. Det så håbløst ud. Virkelig. Men det er ikke for sjov, jeg er Alex, så selvfølgelig har jeg lige det til lommen. I'm feeling like a star, you can't stop my shine. I'm flying cloud nine, my head's in the sky. I'm solo, I'm riding solo, I'm riding solo. Jeg har fået masser af selvtillid, stil. Man kan finde ud af at klæde sig. Det passer ham godt. I can't stop this feeling I've got. I know who I am and I know what I'm not. I know where I've been and I know what I've lost. But I can't stop this feeling I've got. Hvad så? Ikke så meget. Jeg synes, du er en meget sød pige og sådan noget, så jeg tænkte, kunne du forestille dig også tog en tur i biografen og sådan noget mad? Det kunne vi da godt finde ud af. Hvad har du til i dag? Ja, Jeg synes, jeg er afsted til biografen nu. det kan vi godt. Så lad os køre. Baby, don't you worry.